Jamen det er jo selve processen, i og med at der ligger nogle tegninger, og for eksempel en plantegning, hvor alle elektrikernes stikkontakter og sådan noget er markeret. Der er det jo rimelig simpelt at gå ind og lave en markering og sige, at den der stikkontakt, den vil vi egentlig godt have flyttet om på den anden side, fordi vi forventer, at der kommer til at stå en sofa. Ja. Så det er sådan nogle ting, hvor det giver god værdi. Altså, Ja. at det er simpelt at bruge, og kan gå ind og markere og skrive og give tekst og ja. Super. Og bruger I funktionen der med ikke kun med anmærkninger, men også selve kommentarfeltet, hvor man skriver frem og tilbage og chatter med hinanden? Ja, så kommer der en svar retur fra en elingeniør for eksempel, der siger, jamen den kan ikke flyttes på grund af det og det og det. Altså, så det giver rigtig god mening. Ja, fordi så kommer der også ligesom en konklusion med det samme, og man skal ikke vente på svar, og man skal ikke vente på, at... Ja. Tidligere så sendte vi jo en mail, og så samlede man jo 5, 6, 7, 8, 10 spørgsmål, og så svarede man måske retur på 4 af spørgsmålene, fordi der var en, der havde ferie, som lige skulle ind over de andre 3 spørgsmål, og så du havde 7, 8, 9 mails at holde styr på, for at få svar på ganske simple spørgsmål. Der ligger det hele bare. Ja, og du kan hele tiden gå tilbage til dokumentationen, og du kan se, hvad der ligesom er blevet konkluderet på baggrund af en dialog, ikke? Lige præcis. Ja.